Nu skal du klippe dit stof. Over disse videoer kan du finde en klippevejledning, hvor du kan se, hvordan tingene kan blive placeret på stoffet. Du skal lægge mærke til, at på alle mønsterdele, der er der en masse markeringer. Der er markeringer i kanten, som fortæller, hvor du skal lave hakker, men på alle mønsterdele står der også, hvad de skal klippes i, hvor mange gange de skal klippes, og der står også, hvis de skal klippes til fold. Disse ting skal du være opmærksom på, når du klipper. Det her mønster har 1,5 cm sømrum. Det er vigtigt, at du overholder sømrummet, ellers så vil mønsteret ikke passe, når du syr det sammen. Bunden her behøver du ikke at klippe specielt præcis, for den skal kvilte senere hen, og så klipper vi den helt præcis efter mønstret.